Er det hårdt arbejde for dig? Ja. Det er blevet helt perfekt nu, tror jeg. Ja. Hvad laver I? Hvorfor banker I æg? På en tallerken. Ja, hvorfor? For når vi skal lide den fast. Skal vi bruge den til noget? Ja, og så skal man male den. Det er nemlig rigtigt. Nej, hvor bliver det fint, det der? Ej, jeg har ikke arbejdet. Vil du prøve? Skal der Haley bytte? Det kan være, den er for tung, den der. Nej, jeg kan godt ikke. Okay. Det er også. Ja, den er træt. Det er også min hammer, faktisk. Prøv at slå igen, skat. Prøv at se, om du kan. Jeg kan slå den der. Ja, det er godt. Jeg glæder mig til at se, hvordan det bliver. Nu har du banket det alt sammen ned. Nu har jeg også lige puttet lin på, og det løber lidt ud. Det gør ikke noget, for vi klipper det af til sidst. Men prøv at se her. Prøv at løfte hammeren væk. Der putter vi lige over her. Jeg vil bare på fingrene. Limen skal altså blive på. Okay. Det du skal nu skal du tage de her stykker. De skal vende opad. Kan du se det? Skal vende opad, og så skal du bare lægge dem her ned over det hele. Så skal de bare ned og lægge. Ja, den skal vende den anden vej faktisk. Men så prøv at se, om du kan huske, at de andre skal lægge den anden vej. Kan du det? Så skal du bare pynte hele ægget. Den. Ja. Kan du lægge det ned over det hele? Er hårdt arbejde for mig. Er det hårdt arbejde for dig? Ja. Det er blevet helt perfekt nu, tror jeg. Kan vi gøre arbejde for mig? Sådan der. Kan vi lige se, hvis jeg lige sørger, hvor det der maling eller lim bliver herinde. Sådan der. Hvor bliver det fint. Er du også klar? Så jeg putter lim på din. Jamen, kan jeg have det? Skal vi gøre det sammen? Ja. Og jeg har noget med mamme. Og jeg kom til. Jeg vender den her. Godt, men det er faktisk ved at være fint nu, for det behøver ikke være mindre stykker. Nu er det helt perfekt, skal. Nå, hvad er du ved at gøre nu, skal? Det er det. Du er ved at putte æggeskallerne på. Ja. Ned på limen. Tror du, det bliver flot? Ja, og det. Gør det lige ondt? Jeg gør. Hvad var det, du kaldte det blev for? Hvad det skulle det blive til? Hvad var det lige, du kaldte det for? Æg. Påskepynt, sagde du selv. Nå, det er rigtigt. Ja. Vi ser, om vi har nok æggeskaller, eller så må vi vente til. Vi får flere til at lave den færdig. Det er meget mange. Ja, der er mange der. Ej, er det... Er det lidt mærkeligt at røre ved? Så er der kommet æg på. Nu skal det bare tørre. Det kunne egentlig godt sagtens bruges flere æg. Så det kan godt være, at vi lige kommer til at lave det her over flere gange. Vi skal spise noget mere æg. Og nu lægger vi på radiatoren, så de kan tørre. Ja. Så. Hvad spiller vi egentlig? Splatsplæ-spil. Nej, hvad hedder det så? Æggespil. Æggebin. Spejleæg. Bangeæg. Kan du slå? Det, hvor man skal, hvis der kommer 6, så skal man putte det ned i panden. Ja, så får man nemlig spejlæg, ikke også? Ja. Det gælder om at komme af med alle sine æg. Se, se det her spejlæg. Så putter du det med 6 her. Værsgo. Hvad fik du? Fik. Hvad gør mine? Så er det din tur igen, skal jeg? Ja, hvorfor det?
Du skal slå. Ja. Hej, Josi. Så jeg er ved at blive voksen. Er du ved at blive voksen? Jeg mener voksen, Tanna. Hvad slår du? Et. Okay. Så tager du den. Den er lille. Ja. Så skal jeg tage service. Så? Ja, jeg fik service. Han har lidt smale. Hvordan skal man komme af med alle? Flot, så er det Helens tøj. Nå, jeg er færdig. Nu er du ved at gå til stå 6, eller? Er det godt at stå 6, eller? Ja. Oh, wait. Okay. Ja. Du tager sådan en der. Ja. Så skal jeg tage den i toiletten. Hej, så er det Helens tør. Hvem er det? Det er Søs. Kan du slå med terningen, Heli? Men der er to. Ja, det er fordi, man kan spille fire. Men kan du tage terningen og slå? Vi skal til at se. Kan I sige tak, fordi de så med? To! Tak, fordi I så med. Jeg så lækker. Godnat! Yeah.